Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depends. Her vil falde en super lækker shopper- eller arbejdstaske. Den er lavet i vaskebøffelskind, så den har den her lækre, lækre kvalitet. Tasken her er lidt rå i udseende, fordi den har den her, de her store sølvlynlåse med meget store lynlås på. Og det ser altså ret cool ud. Der sidder sådan en håndledsrem her, man lige kan klikke rundt, hvis man enten vil til at sidde der, eller man vil sidde oppe i toppen. Så der er altså en stor lynlåslomme her foran. Der er to håndtag, så den er nem lige at gå med, hvis man har den som arbejdstaske, eller man kan hænge den op på skulderen, som har godt styr på tasken. For at komme ind i tasken, åbner man den med lynlås i toppen. Og indeni kan vi se, at der er altså et godt stort rum, så jeg kan altså også fint ligge i en bærbar computer. Lynlåslomme på den ene side, små lommer på den anden side. Og så nede i tasken ligger der en skulderrem i skind, der er regulerbar, så man kan klikke på i siderne, hvis man ønsker at bruge den som en crossover. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.